Jeg fik for nylig et spørgsmål om, hvad er det, der får en klub som vores sammen med vores naboklub til at sætte hele verden på den anden ende og engagere 130 frivillige. Og hvad er det, der får os til at lave sådan et stævne? Og der må jeg bare sige, jamen det er DNA'et i en sejlklub, og det er DNA'et i vores klub, i Kongelig Dansk Sejlklub. Og det er klart, at det her det er fremtidens sejlet, som vi laver stævne for. Fordelen ved sejlsport, det er, at de fleste af vores medlemmer, de bliver medlem i rigtig, rigtig mange år. Sejlsport, det er en livslang sport. Vi har medlemmer, som har været medlem af KDY uafbrudt siden midten af 30'erne. Og det er det jo fordi, at de har startet som junior og fået en fantastisk oplevelse, og det er de blevet hængende ved. Så de yngste, som vi nu laver en kæmpe stævne for, jamen det ved vi, at hvis vi gør det godt, de får en fantastisk god oplevelse, jamen så er det en livslang interesse, og det er den, som der ligesom gør, at vi får den kultur, og vi hele tiden får frisk blod ind i vores sport.